Nana af Jens Baggesen. Hvad blandt himlens fakler aftenstjernen? Hvad blandt havets perler iriskernen? Hvad blandt blomster rosen i dens flor? Hvad blandt engle håbets? Hvad blandt fromme han ved død afvente vredens domme? Hvad blandt børn han nyfødt var som nord? Hvad hans moder blandt forklarte kvinder? Hvad Cecilia blandt helgen inder, det er hun i unge møers kor. Hun, den yndigste naturens pode. Hun, den bedste mellem alle gode, uskyldsmønster på vor faldne jord. Ungdomsparadisets engles engel, rosers rose på sin jomfrustengel, perlers perle, Nana med et ord. Dog er uden kærlighed herneden denne sidste tryllevækst af eden en uoplukket rosenknop. Hvilken himmel fuld af særligheder vil engang sig åbne dens tilbeder, når dens rosenhjerte lukkes op? Nana, lad den store længselstårer, som fra kærlighedens himmel flød, da din balder blev til elskovfød, perlen lig, i hvilken morgenstjernen duk bestråler rosenbladekernen, sang nedrunden i dit slugte skød, åbne det, før på den kolde borger, din fossildi rinder ved hans død.